Så er jeg live igen her. Velkommen alle sammen derude. Jeg vil lige høre, om der er nogen, der kan hjælpe mig med et lydtjek. Kan I høre mig fint derude? Så der er lige en, der gider at skrive. Jeg kan lige starte med at fortælle, så kan I i hvert fald høre, om I ikke kan høre mig, at det her er en fortsættelse på interviewet med René, der blev lavet i forgårs, som der allerede er 750, der har set. Så der er altså begyndt at blive fokus på det her. Det er rigtig, rigtig, rigtig taknemmelig for, på Renés vegne, forældrenes vegne og alle de mange, mange andre familier, som sidder i nøjagtig samme situation. Jeg bliver kimet ned, ringet ned. Så til alle jer derude, der sidder og venter på, at jeg svarer. Jeg havde egentlig prøvet at holde weekend, men det kan jeg ikke, fordi at René, han gemmer sig stadigvæk. Og jeg kan ikke tage det her som jeg kan ikke bare holde ferie eller weekend jo, fordi det her, det er jo simpelthen det vigtigste, vi overhovedet kan tage os af i Danmark lige nu. Vores børn bliver banket, altså ikke heldigvis mine børn, for jeg er bare heldig. Jeg er bare heldig, at jeg har en søn, der er blevet 18, så han er voksen, og han kan klare sig selv. Men jeg har stadig en datter, og det kan ske for os alle sammen, det her. Der er lagt en plan. Jeg har fået en artikel i dag fra Astrid Krav, der nu bliver lagt ekstra milliarder i til at fjerne søskende. Der skal lige nogle ekstra milliarder lagt i puljen til at fjerne søskende. Anita, måske vi, der, du kan hjælpe med at lægge det link ud til den artikel fra Astrid Krav i kommentarsporet. Det ville være godt, så det ikke bare noget, jeg sidder og siger. Ekstra milliarder. Og de 50.000 holder de stadigvæk fast ved. Et tal, der betyder, at det næsten er alle de børn, der bliver født nu, der skal fjernes. Jeg kender personligt tre familier, der er flygtet fra Danmark inden de sidste 2 måneder. Fordi de ville have deres nyfødte baby. I bliver nødt til at forstå derude, at det er rigtigt, hvad der foregår lige nu. Det er fandme ikke for sjov, altså. Men i dag handler det om René, som stadigvæk er under jorden. Vi skal lige høre ham, om det er på 10. dag i dag, eller hvad det er. Hans morfar ved ikke, hvor han er. Jeg ved ikke, hvor han er. Kun René, og måske en anden, jeg aner det ikke, ved, hvor René er. Han er 17 år og 5 måneder. Lige om snart, så er han 18 og myndig. Han blev anbragt på Nordkraft i Mår af Vesterhimmerlands Kommune. Frivilligt, med en masse tilbud. I et åbent bosted, hvor han kunne besøge sine venner, familie og morfar, når han ville. En kort opsummering fra sidst er, at René fortæller, at han blev vist frem til Nordkraftstedet, da han bliver hentet frivilligt. Og skal bliver vist rundt på institutionen og skal derefter på et pizzeria spise med lederen. Mads, tror jeg, han hedder, og en pædagog, der hedder Brian, som tager ham på pizzeria og siger, at han kommer tilbage til institutionen bagefter, men der bliver han kørt hen på et hotel i Odense, hvor han tilbringer en nat, eller tre nætter måske, med Mads og Brian på et hotel i Odense. Det kalder de et indslusningsforløb. Det gjorde René rigtig angst, for han anede ikke, hvad det gik ud på. Så han stak af, da han kom tilbage til institutionen efter kort tid, og det har han gjort rigtig mange gange. Og hvis I vil sætte sig ind i det, så vær sød at se det interview, der blev lavet i forgårs. Der er sket noget rigtig forfærdeligt siden forrige interview i forgårs. Og det er jo, at René har bedt sin sagsbehandler om at tage sagen op, og han vil gerne hjem. Men i stedet for, at han nu skulle få lov til det, så er der altså sket noget. Helt sindssygt. Deres advokat siger, at det, der er sket på grund af, at familien er gået til medierne. Det er en udtalelse fra advokaten. Nordjyske.dk følger op på det her, der sker derop. Og de lyder lige så rystet, som jeg i hvert fald er. Og jeg vil lige læse det op for jer, hvad de har skrevet her for nylig. En 17-årig nordjyde er på flugt. Han står til at blive spærret inde på en midtjysk institution sammen med voksne, retarderede og kriminelle borgere.
en anbringelse, der bestemt ikke er nogen billig fornøjelse for kommunen, som vil anbringe ham der, selvom han ikke ønsker det. Hvem skal det egentlig løse nogle problemer for? Så det, der er sket, er, at René har tabt sagen med sin sagsbehandler, som Renés mor har videoer liggende med, I skal se, hvor hun simpelthen ikke vil lave øjenkontakt og står og kigger ned i jorden, mens Renés mor prøver at fortælle hende, at det står i papirerne, at René ikke skal udsættes for mere stress, mens han bliver jagtet af politiet. Det skal siges, at René har aldrig nogensinde gjort noget galt. Der er noget med, at han har røget noget has, og han vil gerne have noget hjælp til det her stofmisbrug. Og det skulle institutionen Nordkraft hjælpe ham med. Men det er altså på institutionen, de her stoffer. Så det er ikke sket. Jeg læser lige videre. Som nordjyske fortæller har René boet hjemme hele sin barndom, gået i skole og taget sin afgangseksamen. De sidste par år har han ganske rigtigt været ude i problemer og misbrug, blandt andet i forbindelse med sin mors depression. Han lod sig anbringe, men brød sig ikke om det. Så blev han tvangsanbragt og er siden flygtet og blevet sendt retur adskillige gange. René ønsker selv at komme videre. Vesthimmerlands Kommune virker dog ikke til at lytte til den del, der handler om uddannelse og egen bolig. Kan det være rigtigt, at man skal være på flugt fra dem, der dybest set skal hjælpe en? Det skal siges, at René skal hjælpe til på den der institution. Han skal gøre sit værelseregel om mandagen, så får de 268 kroner, tror jeg det er. Og det er altså børnepengene, som forældrene vil have fået ind til René, der bliver delt ud på uger. Og når de har hjulpet rundt omkring, så bliver der ikke tilbudt noget som helst. Så sidder de bare på deres værelse og kan kigge lige ud i luften. Jeg læser videre. Om godt et halvt år fylder René 18 år, så er han myndig og bestemmer selv. Er en indespærring på et dyrt opholdssted for retarderede kriminelle borgere virkelig den bedste måde at bruge de sidste 6 måneder på at gøre ham klar til voksenlivet? Vesterhimmerlands Kommune har ikke ønsket at udtale sig om sagen. Det kunne ellers være interessant at høre, hvorfor de holder så hårdt fast i løsningen med en anbringelse frem for at tale alternative løsninger med borgeren. Den borger, de vel dybest set er sat i verden for at tjene. Tvangsfjernelser, anbringelser og alvorlige sager. At gå ind og tage den form for ansvar på sig kalder på respekt. Det er dog ikke det samme som, at man altid har ret. Eller at situationer og omstændigheder ikke kan ændre sig. Det handler i bund og grund om at tage vare på nogen, der ikke selv kan finde ud af at gøre det rigtigt. Spørgsmålet er, hvem der tager ansvaret og fjerner kommunen fra sagen, når de ikke kan finde ud af at gøre det rigtigt. Ja, og det kan de simpelthen ikke selv finde ud af. Så det håber jeg, at I er med derude til at hjælpe med at få belyst virkelig at komme frem. Det skal frem i medierne. Danmarks Radio vil ikke tage sig det her. De har ellers selv skrevet ud, at de leder efter familier, som skal have tvangsfjernet deres barn. Men de vil ikke tage den her sag. Og det kan man måske lade være med at undre sig over, når man ved, hvem det er, der også... Hvem det er, der står bag fjernelsen af René. Fordi en ting, det er jo sagsbehandleren. Maja Steffensen hedder hun. Og så er det lederen Helle Vikkerby Jensen. Og det mener forældrene, som jeg har med her senere i interviewet, er i en alliance sammen. Udover de to, så er der en mand, som hedder Per Jensen, og han er byrådsmedlem. Og ham, det er jo, han er jo en stor kanon, kan man sige. Så måske det er derfor, at Danmarks Radio og sådan nogen ikke har lyst til at dække det her. Fordi nu går jeg lige ind på Per Jensens Facebook og lige læser højt på de arbejdssteder, Per han har arbejdet på. Hvis min computer gider det. Ja, den kommer her lige stille og roligt. Per Jensen. Okay. Ja. Okay. Hans titler er, han har arbejdet, han er fra Nørre Sundby Gymnasium og HF. Ærsted, så er han på Danmarks Journalisthøjskole. Så arbejder han for Politikken i 77. Aalborg Stiftstidende 88. TV-kulturafdelingen i 80, Fogdals Forlag 78, Aalborg Stifttidende 71, Politikken igen i 74, TV-avisen i 76,
Nordjylland 84, nej, Danmarks Radio Nordjylland 84, igen i 93, TV2 Nord i 96, Per Jensen, kommunikation, det er hans egen, og så nu byrådsmedlem for Vester Himmerlands Kommune. Så Per Jensen, stor kanon, vi så ligesom er op imod her, eller René er op imod, og Renés forældre, og måske nogle andre. Jeg har fået nogle mennesker ind. Det er faktisk meningen, jeg skal ringe René op. Men jeg kan se, at jeg har fået nogle mennesker ind her, som jeg ikke lige kender ansigterne på. Jeg lukker jer lige ind hurtigt for at høre, hvem I er. Og så ringer jeg René op lige om lidt og sidder og venter på mig. Hej Annette. Hej. Kan du høre mig? Hej. Du skal tror, lige det er fordi, mikrofonen at... til. Er mikrofonen ikke til? Er mikrofonen Vi kan ikke høre dig. Du skal lige slå din mikrofon til. Hvad med nu? Er du der? Der er stadigvæk ikke lyd. Nej. Nej, der er ikke nogen lyd. Kan ikke høre dig. Gider du være så at skrive ud i kontakt? Tror jeg. Hvordan jeg får linket til. Jeg prøver lige at sætte ud af mig på. Jeg ved ikke, hvordan jeg får linket. Men mindre, jeg får det af Anita og... Jeg kan ikke så fejl. Det er der, det går ikke så hurtigt der. Nej, kan du høre mig? Jeg kan ikke høre dig. Hej, kan du høre mig? Hej. Hej. Kan du høre mig? Jeg kan desværre ikke høre jer. Nej. Du kan ikke høre mig. Prøv at sige noget. Nej, der er ingen lyd. Ja, Ulla, det er Ulla mig. Ingen lyd. Kan ikke høre dig. Øv. Kan I være søde og skrive ude i kommentarsporet? Ja. Jeg ved ikke, hvordan I har fået lyd. Eller hvordan I har fået linket hertil. Jeg bliver nødt til at lukke jer ud og ringe til René, fordi han sidder og venter på mig. Vær søde og skrive ude i kommentarsporet. Jeg ringer René op for at høre, hvordan han har det lige nu, og når jeg har talt med René, så snakker jeg med hans forældre. René fik jo beskeden i forgårs efter interviewet, eller dagen efter, at han nu skal tvangsindlægges, er det jo agtigt, på et sted for kriminelle og udviklingshemmede. Jeg synes, det er lidt vildt at kalde dem retarderede måske. Jeg tror, det er udviklingshemmelighed, nordjyske mener. Jeg ringer René op nu. Jeg håber, I kan høre ham igennem her. Hej, René. Hej. Hej. Har du det godt? Ja, jeg har det, så man kan have det, når man er på flugt. Ja. Sidder du med angst altså for, at de lige pludselig er der, eller hvad? Ja, det gør jeg hele tiden. Det gør du hele tiden, det er klart, ja. René, du fik en besked dagen efter interviewet, eller hvordan, fra din sagsbehandler? Ja, eller er min advokat. Ja. Jeg har fortalt dem derude, at det betyder, at de nu vil tvangs... Det hedder vel ikke indlægge. Hvad lød beskeden? Vil du fortælle den, som du fik den at vide? Det lød jo godt, at jeg skulle tvangs, ja. Indlægge sættes på en lukket institution for udviklingshemmede. En lukket institution for udviklingshemmede. Er du nogensinde
Altså for det første har du bedt om at få få noget hjælp fra en psykolog i den tid, du har boet på Nordkraft, som snart er et år, og det har du aldrig fået. Så at blive diagnoseret udviklingshæmmet, altså det, puha, der, den er du langt fra, den kategori, så vidt jeg ved. Ikke? Det er jo fordi, de kaldte det midlertidigt, fordi de havde ikke en institution, der kunne tale om det samme. Så hvad for en institution kunne ikke tage dig med det samme? En lukke, de ville have plan på en lukke institution for normale. Okay. Men nu bare fordi de siger, jeg er til far for mig selv, og jeg er virkelig kriminel og sådan noget der, som jeg bare slet ikke er. Så var det akut nok til at kunne tvangs at bringe mig på et lukke institution for udviklingshemmede. Hører I det derude? Kan I høre det? Altså... Så egentlig så er konklusionen fra sagsbehandleren, er det hende, der vel, hvem bestemmer lige pludselig den her... Det er jo egentlig sagsbehandleren, der er valgt at køre det videre, så simpelthen sige til kommunen, at jeg skal derind. Ja, og hvad siger din advokat til det? Jamen, han siger det helt hen i vejret. Hvad vil han gøre ved det, har han sagt det? Jamen, han har sagt, at han vil gøre alt ved det. Nu bliver den sendt op til Ankestyrelsen en klage, men han kan heller ikke gøre så meget ved det, fordi han er en advokat. Han er en advokat? Altså, hvis en advokat ikke kan gøre noget ved det, så ved jeg ikke, hvem der kan, nej. Og jeg kan lige fortælle derude, at jeg har haft en klage liggende hos ombudsmanden. Det er, når man kører den hele vejen op, ikke? Og der fik jeg svar halvandet år efter, og der havde han undersøgt min sag i en helt anden kommune, end den kommune, det drejede sig om. Så man kommer ingen vejen, absolut ingen vejen. Så det her, det er folkets kamp derude. Jeg så, René, at der er blevet lagt en... det er blevet delt rigtig mange gange. Interviewet i forgårs. Det er blevet set 750 gange siden i forgårs. Og jeg så i en af de grupper, hvor det var blevet delt op, der er altså der en, der opfordrer til altså aktiv demonstration op foran Nordkraft. Ikke? Jeg nåede desværre ikke lige her i formiddag så finde det frem. Men jeg ved, at folk prøver at få samlet os rigtig stort, René, på landsplan. Og at det er sådan en som dig, der hjælper, så folk kan forstå, hvor sygt det er, det her. Så René, hvad tænker du? Altså, din mor og far ved jo heller ikke, hvor du er henne, vel? Nej. Og det er jo skrækkeligt, altså, at der ikke er nogen af os, der ved faktisk, om du er okay, jo, altså. Og det er du jo ikke, når du lever i sådan en angst-situation. Ja. Altså, de får jo bare den besked, fordi vi skal sådan en besked. De spørger, ja, okay, så siger jeg ja. Det er det eneste, de kan få at have om dagen, fordi ellers så vil der blive alt for meget politisporing og sådan noget i gang. Og hvad er det, du frygter allermest, hvis de finder dig? Det er jo, at det bliver taget på opholdet, det der er en lukket institution, og simpelthen ikke kommer til at se slet ikke min familie, eller have noget kontakt med dem, før jeg blev 18. Ja. Er der nogen, når de nu sagde, at de ville anbringe dig midlertidigt på den her institution, var der så nogen dato på, hvor lang tid det skulle vare, før der blev plads? Der var noget med, at de tilbageholdt mig med magt og det hele i 14 dage. Med hvilket grundlag? Altså simpelthen, fordi du allerede er tvangsanbragt på Nordkraft? Jamen nej, fordi de siger, at jeg er totalt til fare for mig selv. Med hvilken begrundelse er du til fare for dig selv? Jamen, det ved jeg jo heller ikke. Jeg ved ikke, jeg forstår slet ikke, at de ser, at jeg er til fare for mig selv. Ser du, at du på nogen måder kan være til fare for dig selv? Nej. Er der nogen omkring dig, der kan være til fare for dig? Nej. Altså, jeg er det ikke. Hvem kan være til fare for... Undskyld? Jeg får mad hver eneste dag, jeg vasker tøj, jeg går i seng, jeg lever i mit normalt liv, bare på flugt.
Ja. Så hvem har du i den her verden at være bange for, René? Kun kommunerne. Ja. Og hvad med dem, der er på anbringelsesstederne? Ja, dem kan man jo også godt blive bange for, fordi det er jo kriminelle, der har flere voldsdomme og sådan noget der bag sig. Du siger til mig, at dem, der arbejder på institutionerne, er kriminelle, som har flere voldsdomme bag sig? Nej, ikke dem, der arbejder. Nå. Dem, der sidder derinde. Okay, ja. Nå, ja, hvis du kommer ind på den der... ja, det skal du ikke. Det skal han ikke derude. Han skal ikke der ind. Det kan skade ham for livet, altså. Og dem, der arbejder deroppe, det er tidligere fyrede dørmænd og fyrede militærfolk. Hvad er det, den institution hedder? Sparta. En gang til. Sparta. Sparta. Fonden Sparta, ja. Det er rigtigt. Fonden Sparta. Jeg har været inde og læse lidt på dem, og bagved alt det, der er de blevet politiet med på vold hver år siden 2011. Og jeg var i kontakt med en anden mor i går, som har en anden, som har en søn på 15, der er lukket ind et andet sted, og han har 75 voldsanmeldelser på sig fra personalet. Jeg prøver lige, René, at have dig lige hængende i 2 sekunder, hvis der er noget, du vil sige. Jeg prøver lige at læse kommentarsporene, om der er noget, jeg lige skal have med. Fordi din mor og far har lidt svært ved at... og kom ind på det her, så jeg kan se dem inde på min skærm. Så når jeg er færdig med at snakke med dig, så vil jeg ringe dem op. Men inden jeg lægger dig på, så vil jeg lige se, om der er nogen, der har noget, de vil høre dig om, eller sige til dig. Hvis I har nogle spørgsmål til René, eller noget opbakning til ham lige nu, så må jeg gerne skrive det her ud. Jeg vil lige sige, sådan en anbringelse på et lukket institution, den får de minimum 1,2 millioner kroner for om måneden. Og det kan I, der, hvis der er nogen, der har lyst, så kan de jo gå ind og tjekke præcis, hvad Sparta-fonden får per anbringelse. Og det kan I bare gå ind på tilbudsportalen.dk og se, fordi de er jo på tilbud til 1,2 millioner kroner. Eller René er på tilbud til 1,2 millioner kroner inde på tilbudsportalen.dk. Anita sidder nede i Italien, ved jeg, er mor til 2 børn, der er tvangsfjernet. Jeg har lavet interview med hende. Anita skriver ude i kommentaren, at du skal selvfølgelig hjem nu. Og hvad skriver... Ja, moren til den her dreng, jeg lige har nævnt, skriver, det er 75 magtanvendelser mod ham. Ja, det var det, jeg mente. Der er blevet lavet 75. Så selvfølgelig skal du ikke derinde. De yder vold derinde. Jeg læser lige 2 sekunder ud i kommentarsporet lige for at se her. Okay, der er nogen, der er rigtig, der er nogen, nå, nu ved jeg, hvem Ulla er. Ulla vil rigtig gerne hjælpe. Og det er der rigtig mange, der gerne vil, René. Så vi går altså et sang, vi er sammen en masse her på det her. Og i mellemtiden, så ved jeg jo ikke, hvad jeg kan sige til dig, altså, for jeg kan jo ikke love dig andet end at prøve at sætte noget fokus på det. Jeg er jo ikke nogen noget andet end et almindeligt menneske, som bare simpelthen ikke vil finde mig i, at det her foregår i vores land, og slet ikke samtidig med, at vi render rundt og tror, vi er det lykkeligste land i verden. Altså, og vi er et velfærdssamfund. Fordi alle de her penge, der ryger ind i det her, forestil jer, at familien af Renés mor og far og bror og René fik 1,2 millioner kroner om måneden til at få det godt. Prøv lige at forestille jer, at familien fik 1,2 millioner, fordi det får institutionen. Ikke? Og når, selvom institutionen har fået 1,2 millioner kroner for og stå og banke René, så skal forældrene altså stadigvæk betale hans, alle hans andre omkostninger. Telefon, frisør, sport, alle de udgifter skal hans forældre stadigvæk selv betale.
Så 1,2 million, jeg tror, det er lavt sat. Det er lavt sat, fordi det kan gå meget højere op for sådan en anbringelse på en lukket afdeling end 1,2 millioner. Forestil jer lige derude, at familien fik 1,2 millioner kroner til at rejse sig. Wow, det kunne være fedt, mand, ikke? Og jeg tror, der er så mange penge i det, at de kunne, alle familier i Danmark kunne få det til at løfte sig endnu mere. Men Astrid Krag og Mette Frederiksen, I vil have 50.000 børn. Og der er nogen, der spørger, hvad er det, I vil med dem? Og jeg ved det ved Gud ikke. Eller jo, det ved jeg måske godt, men det nævner jeg ikke i denne her. I hvert fald er de ude på at splitte familier. Der er også noget med din far, René, som de har... men det vil jeg måske tale med din mor og far om i stedet for, ikke? Fordi at din mor er jo blevet lukket inde på den psykiatriske afdeling, hvor hun er blevet påskrevet en masse diagnoser, som, hvor hun selv i hvert fald mener, at hun havde en svær depression. Så hun er også, så det er hele jeres familie, der ligesom bliver udsat for det her institutionsvold. Simpelthen psykisk vold på hele familien. Vil du prøve at sætte nogle ord på, hvordan du har set det hele også med din mor? Sådan? Men altså med min mor, hun havde det svært på et tidspunkt, meget svært. Og jeg kunne nemlig godt sammenligne det til med noget depression og noget angst. Og hvordan havde du det med, at hun havde det sådan? Jeg havde det meget svært med det, ja. Selvfølgelig. Ja. Og så havde jeg det endnu mere svært ved at høre, at de ikke hjalp hende ordentligt derinde. Og hvordan fik du det at vide, at de ikke hjalp hende ordentligt? Det fortalte hun selv. Ja. Men hun fik også... Og det fortalte min far og min storsøster også, at hun ikke blev behandlet godt. Ja. Den vil jeg tage med din mor, så hun kan forklare det, hvad der blev udsat for hende, og hvordan... at I i hvert fald gik med til en frivillig anbringelse, fordi at på det tidspunkt, der fik du en masse gode tilbud, der i hvert fald lød bedre end at være lige det her, ikke også? Og det, din mor har det jo sådan set, hun er i hvert fald psykisk stærk, det må man da give hende, fordi at man skal være psykisk stærk for at køre de kampe her. Ja, ellers så ligger man sig flat, eller tager livet af sig selv, eller et eller andet. Og det er der ikke nogen af jer, der gør, og I er ikke til fare for jer selv. Altså nu har jeg talt med jer så meget, at det kan jeg i hvert fald godt stå inde for, at der ikke er nogen af jer, der er til fare for jer selv. Og jeg tror heller ikke, at I er fysisk til fare for nogen som helst andre, men I er bange for selv at blive fysisk taget og holdt til fange, faktisk. Ja. Ja. René, der er andet, du vil sige i dag, fordi jeg er sikker på, at vi er nået tilbage. Vi må jo følge dig fuldstændig, og så må vi have gang i noget aktion. Har du nogen idéer om, hvad du tror, der kunne hjælpe, hvad vi kunne gøre udefra? Jeg ved godt, det er stort at spørge, altså. Men jeg sidder... Jeg tror, det eneste rigtige at gøre, det er bare at få det hele frem i medierne, så alle folk kan se, hvad de gør. Og I har prøvet selv også at kontakte Danmarks Radio, ikke? Jo. Og de har ligesom ikke svaret, eller har de givet afslag, eller? Det ved vi ikke helt endnu. Det ved mine forældre lidt bedre, fordi jeg kan ikke kontakte dem. Fordi så... Ja. Tiden er meget rundt omkring. Ja. Og jeg har også selv kontaktet Danmarks Radio, fordi de har selv bedt om at blive kontaktet med de to sager på Sødis Bakke, hvor vi jo slet ikke må få livstegn fra... to familier, der har en bror og en søn på Sødis Bakke, hvor vi slet ikke må få noget livstegn fra de her to mænd. Danmarks Radio får lige gang i den derude, måske, ikke? Men nu kan vi jo så se, at ham, der sidder i din sag her, jo har arbejdet for Danmarks Radio, ikke? Og TV2. Så ja, enten så åbner I op for det hele, Danmarks Radio, eller så er I med i det hele, fordi den, der tier, samtykker. Og hvis Danmarks Radio, som vi er tvunget til at betale licens til, ikke? Tvunget til at betale for jeres tv-udsendelser,
I har bare at få det her frem i lyset lige nøjagtigt nu. Altså, ved godt, I har lavet nødhjælp fra børnehjemmet, og det er rigtig godt, men det skal på hele dagen langt det her, indtil det stopper. Altså. Så ja, jeg tror, vi bliver ved med at skrive til Danmarks Radio, at de har et ansvar, fordi vi betaler vores tvungne penge til dem, for lige præcis sådan noget her skal frem i lyset. Nu. Nu ved vi godt, det foregår jo, ikke? Ja. René, vi er rigtig mange herude, der holder af dig og holder med dig. Og der er også mange healer, der har tilbudt dig healing. Jeg får lige samlet, ja, jeg er rigtig overvældet. Jeg er rigtig overvældet over alt, der kommer til mig, fordi der kommer rigtig meget til mig. Langeland Kommune, jeg har fået 4 sager. Der er 4 af jer, der er 4 ude fra Langeland, der har skrevet til mig. Jeg har ikke haft tid, fordi jeg er lige på tur hjem, væk hjemmefra, til at svare jer alle sammen. Men 4 fra Langeland Kommune inden for et par dage har skrevet til mig, efter at udkantsgruppen Langeland Facebook-gruppe fjernede mit opslag på 1 minut, som jo så åbenbart også styres af Arno Kruse, som er byrådsmedlem, som har fjernet Dominik på 4 år, og det interview ville de jo ikke have frem på Langeland Kommune. Jeg stopper ikke. Jeg stopper ikke. Jeg kan ikke stoppe, fordi mit hjerte kan ikke magte det her. Så den eneste måde, jeg kan som menneske klare det her på, det er at prøve at stoppe det. Det er simpelthen det rene vanvid. René, vi elsker dig, og vi sætter dig beskyttelse. Uanset hvad der sker, så ved frihedsbevægelserne, hvad der foregår. Og de vokser hver dag. Jeg var til Mamas in Black demonstration i går inden foran Rådhuspladsen. Og der stod i hvert fald nok en 300-400 og dansede. Jeg havde sådan lyst til at tage mikrofonen og sige noget, men jeg havde det også sådan, folk er ved at finde sammen på alle mulige mærkelige fasoner og bevægelser og alt muligt. Og jeg skulle jo ikke ødelægge den dans, der foregik på Rådhuspladsen. Fordi den var også et tegn på, hvad det hele egentlig handler om. Og det er sgu at have det godt i det her liv at være fri og danse og høre musik. Skulle ikke at skal være 17 år og løbe og gemme sig, og finde ud af, hvor man skal gemme sig hen. Nej, og selvom du har røget noget her, så burde René stå og danse inden foran Rådhuspladsen sammen med alle de andre unge mennesker. For det var unge mennesker. Jeg føler også lidt, altså nu må der snart ske noget med kommunen. Nu har jeg taget ansvar for, jeg er stoppet med halsrygning, jeg er stoppet med at tage nogen former for stoffer. Jeg er lige gået hen og haft de 3,5 uge som clean. Totalt clean. Vi er ved med det. Og det har været imens jeg har været på flugt. Jeg selv har taget ansvar for. Du er så sej. Bliv ved med det, René. Vær stærk der, okay? Det er, ja. Det er så godt, fordi at, så får du virkelig... så har du styr på dig hele vejen igennem. Hold fast i den, please. Ja. Kommunen er bare den. Når man en gang har taget stoffer, så... Ja, og har man været tvangsanbragt som barn, så når man selv får børn, så er det også helt automatisk, at de kigger på dine børn, før de bliver født. Og det ved jeg i hvert fald er 100% rigtigt i Langeland Kommune. Jeg ved ikke, om det er i alle kommuner, men jeg ved endda familier, der har flyttet dertil, som har været i pleje og selv har dannet familie, at flytter man til Langeland Kommune, og de kan læse, du har været i pleje som barn, så kigger de efter dine børn. Så de ved jo godt selv, hvor meget det skader at putte folk i pleje og institution. Ellers havde de jo ikke nogen grund til at kigge efter deres børn, vel? Ja, så hører de også lige mine forældre og min lillebror. Min lillebror, han er egentlig og mine forældre, de er egentlig blevet troet, hvis de ikke giver alle oplysninger, der kommer om mig, så går de på lillebroren og vil lave en formandsbeslutning på, at han skal på et opholdssted. Det er rigtigt, det var godt, du lige sagde det. Den er kommet oveni, at René skal lukkes inde med de kriminelle og udviklingshæmmede. Så har de også truet familien med at tage Renés 10-årige lillebror.
please hjælp os derude. Altså, jeg er i kontakt med en familie, i, som gemmer sig nede i Spanien, eller, hvor der sidder en 7-årig dreng og synger, at statsministeren har taget hans lillebror og synger fra hjertet, om vi ikke nok vil hjælpe med at få hans lillebror hjem. Så tak til de 10, der følger med live. Altså, man kan jo blive ved med at se dem derude, men tak for jer, der er på her lige med det samme. Det vokser hver gang, hvor mange der er på live. Det er simpelthen så godt, der kommer fokus på det. René, er der andet, du vil sige, inden jeg går og ringer til dine forældre? Jeg prøver at holde mig så godt gennem som muligt, indtil jeg bliver 18, og så skal det hele bare frem. Du er så sej. Vi er med dig hele vejen, René. Ja. Okay. Ja. Uanset hvad der sker, så har vi fokus på dig nu. Ja. Ja. Jeg kan også sende dig en yoga-video. Jeg ved godt, det er ikke så maskulint måske, men man bliver fandme sej af det. En 30. Jeg har også bestemt at lige så stille, den jeg er hos, de har lidt træningsudstyr, så jeg er begyndt at træne hele dagen. Godt. Ja. Og jeg, hvis du er interesseret i det, så sidder der healer og folk, der gerne vil snakke igennem med dig. Fordi det, der jo gør allermest ondt, og grunden til, at jeg selv er den, der sidder og laver de her interviews nu, det er, fordi jeg ved, hvad det betyder, når man bliver lukket munden på. Hvor ondt det gør, når man ikke må sige noget. Og især når det handler om kidnapninger, når det handler om små børn, der bliver brugt på diverse krænkelige måder, og man bliver lukket munden på. Hvis man ikke må komme ud med sin historie, og hvis man skal fortælle til en sagsbehandler, først den ene sagsbehandler, så den anden sagsbehandler, så den tredje, så den fjerde, den femte, din historie, så bliver man sindssyg. Så hvis der var nogen, der bare en gang gad at lytte til hele ens historie, så er man kommet rigtig langt. Og derfor så er der også nogen, der skal vi nok finde rigtig meget tid til at høre dig helt ordentligt, René. Og, og sende dig en masse lys og beskyttelse. Ja. Ja. Det hele, det skal bare frem i medium, fordi det hele vil sige, at jeg kender mange, som egentlig sidder og har det dårligt, men ikke kan få lov at komme ud med det. Det er præcis. Men hvad tænker du, fordi jeg hører jo, at advokaten siger, at grunden til, at de nu vil lukke dig inde, er lige præcis fordi, at I er gået til medierne med det. Skræmmer det dig ikke? Jo, det skræmmer mig, men hvad skal man ellers gøre? De vil jo alligevel have lukket mig inde, hvis jeg ikke havde gået til medierne. Ja. Så det er så sejt, at I tør. Og det er, synes jeg også viser, at I er meget psykisk. I har en stærk psyke. Det har jeg. Ellers havde I ikke kunne holde til det. Så det er nogle stærke mennesker, I er. Ja, og godt, I holder sammen. Jeg ved godt også, at en stor del af det, der foregår, det handler om at skille familierne ad og forældrene ad. Men heldigvis, så kan jeg fortælle alle dem, der har kontaktet mig indtil videre, det har I ikke fået lov til derude. De holder sammen, de her familier. Det er stærke familier, der holder sammen. Så I tager måske også de forkerte familier, når I nu har været ude at vælge, hvad det er for nogen, der skal tages. For I går selvfølgelig efter nogen, der tænker lidt ud af boksen jo. Og det vil I jo helst ikke have, der er nogen, der skal, vel? De skal stå skoleret, og så skal de spise klokken 6, alle børnene i hele Danmark. Klokken 18, der spiser man aftensmad med kniv og gaffel. Ikke? Altså, og går man lidt ud over den, så må vi nok hellere fjerne de børn der. Men det er stærke familier, og de holder sammen. Og det er jeg super stolt af, og det skal I gøre derude. Holde sammen. Gør det, lad det her gøre jer stærkere. Så på den anden side, der bliver der rigtig meget kærlighed, når vi får lov til at være kærlighed. Ikke? Og ikke skal kæmpe imod det her vanvid. Ja. Okay, René, jeg vil prøve at høre dine forældre, hvad de har at sige i dag til alt det her. Ja. Og så vender vi tilbage med endnu en fortsættelse, når vi ved lidt mere. Ja. Ja. Okay, René, jeg lukker for dig. Ja.
Hej. Kan I sige hej hej alle sammen derude til René og sende ham en masse, masse lys og beskyttelse. Tak. Hej så. Hej. Puha. Han er så sej, altså. Han lyder så rolig. Og jeg tænker, jeg skal udsættes for det. Jeg ringer lige. Jeg kan desværre ikke få Anita. Nej, undskyld. Anita og Michael på. Nu kan jeg se, der måske er lyd på Ulla og Jenny, der er kommet på. Men dem sætter jeg lige på, inden jeg ringer op, så jeg kan høre, hvad de har at sige. Hvordan gør jeg det? Nej. At ja, sådan der. Hej. Hallo. Hej, Ulla, kan jeg høre dig nu? Hej. Ja, prøv lige at sige hej, noget. Hej, Annette. Nej, hej. Der er stadig ingen lyd. Er det mig, der ikke har lyd? Nej. Prøv lige at sige noget. Står... Nu kan jeg høre dig. Ja, hej. Ja, hej. Hej, Ulla. Hej. Hej. Hej, hej. Hvad har du at sige, Ulla? Vi har skrevet lidt ved siden af. Ja, jeg tror, jeg siger så lidt som muligt her, men vil gerne forklare, når vi mødes eller over... På anden vis, så skal jeg nok forklare en strategi. Det tager lidt tid, ja. Under rolige omgivelser, men det her, det kan løses. Godt, vi tager den bagom, ja. Ulla. Ja, ja, det gør vi. Super. Og ha' det godt. Ja. Tak. I måde, tak fordi du er der. For din hjælp. Tak. Tak fordi du Hej. Er der. Hej. Det var så lidt. Hej. Hej. Så prøver jeg lige at sætte Jenny ind. Hej, Annette. Kan du se mig? Høre mig? Hej. Ja, jeg kan høre dig. Jeg kan også se dig. Ja, hej. Hedder du Jenny eller Janni eller hvordan? Ja, Jenny. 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 Hej. Hej. Ja. Hej. Fortæl mig lige, ja, hvad du laver. Hvad siger du? Ja, fortæl lige, hvordan du er kommet ind her og hvem du er hurtigt. Jamen, jeg er kommet ind her, fordi ja, jeg har jo været i de her børnegrupper og hjulpet nogle forældre igennem nogle år. Så jeg har jo skrevet lidt med moren her. Vi sidder jo frustreret herude alle sammen. Ja. Ligesom dig jo. Ja. Så, ved du hvad, jeg tror, jeg gør? Jeg tror, jeg laver et andet Zoom-møde, hvor alle dem, der har noget at sige til det her, de bliver lukket ind. Det er moren, der har delt linket herover til mig. Ja, okay. Og så da, ja. Da jeg går ind og ser, så hopper jeg jo ind live her sammen med dig jo. Super, så, okay. Kender du forældrene? Nej, jeg har været bisidder i nogle børnesager. Okay. Og så blev jeg jo så selv truet den vej igennem jo. Ja. Ved du hvad, skal vi ikke sige, at jeg ved, at der er rigtig mange, der gerne vil hjælpe mig derude nu, og det er jeg simpelthen så taknemmelig for, fordi det er totalt overvældende det her. Jeg har slet ikke kunne følge med. Jeg kan slet ikke følge med. Så vi snakker task force her. Vi er med. Ja. Der er et hold, stort hold på vej. Vi skal bare finde ud af, hvordan vi sætter det hele op. Vi laver et Zoom-møde, hvor at, når vi har lavet det her taskforce. Ej, ved du hvad, jeg ved, det skal jeg lige tænke over. Om vi alle sammen bare lige snakker bagom først, det gør vi jo nok. Eller om vi bare laver en åben Zoom, hvor alle kan komme på. Eller begge dele, det finder jeg lige ud af. Det har jeg i hvert fald alle steder herinde, ikke? Jo. Tusind tak, Jenny. Det er så fedt at vide, at jeg ikke står alene her, og René ikke står alene, og forældrene ikke det gør står, du i hvert fald ikke. Du har hele Norden med dig her. Det er så stærkt, altså. Det er så godt. Fordi, hold kæft, hvor er det sindssygt. Det er så sindssygt. Jamen, det skal stoppe der. Det skal stoppe. Det skal bare stoppe. Ja. Ja. Ved du hvad, jeg vil møde dig om bagved, og så vil jeg lukke... eller ringe til Renés forældre på Messenger og lige høre, hvad de har at sige i dag. Så vil jeg slutte for i dag, og så vil vi arbejde, fordi at vi skal arbejde.
Det gør vi. Vi er her. Ja, tak Jenny. Super, vi ses her på den anden side. Gør vi. Hej. Hvordan pokker man... Jeg ved ikke, hvad man gør. Leave studio. Nej, jeg ved det ikke. Jeg skal remove. Der, ja. Og så kunne jeg lige svært komme ind på det her, så ringer jeg altså på en messenger. Anita, hvis du kan høre på, hvis I har YouTube åben, så skal I lige lukke den. Fordi så kan der godt komme noget åbent, når vi gør sådan her. Jeg ringer til den på video, så I kan se. Hej Anita. Hej. Hvad kan I sige? Ja, det kunne jeg. Ja. Velkommen til Rennes mor, Anita. Og Michael er også ved siden af Rennes far. Ja. Ikke også, Michael? Du er der. Okay, Anita, hvad vil du sige i dag? Fordi jeg har fortalt dig ligesom, hvad der er foregået. Jeg kommer ret roligt ud. Har I da... Har I lyst til at tænke hjemme ved jer? Ja. Vi slukker lige for... ...løbet om bag, så vi lige... ...gør så den der, ja.
fra børnene. Vestjyllands Kommune har truet med, at han tager børnene væk, hvis min mand han ikke gik fra mig, og de ville tage forældremyndigheden fra mig i mellemtiden, og de gik i alliance med Aalborg Psykiatri og lave en udslutningsaftale for at de kunne egentlig tale godt for mig inde på den lukkede. Jeg havde kontakten med René hele vejen, mens jeg var lukket. Jeg prøvede på at sende mig en enkelt sms og høre, om han havde det godt. Men det var besværligt, når de har udfordret mig fuldstændig, at jeg måtte hverken komme til computer eller til telefon. Nej, da jeg kom ud, der havde mig og min mand ville, altså der, de har jo tvunget ham ud i tommerhus med børnene, hvor jeg ikke måtte vide, hvor det var henne. Jeg antog, jeg var så god, fordi jeg skal der for sygehus og han drød efter min familie. Jeg var jo kun 48 kilo. Men jeg ville finde mine børn og min mand. Jeg måtte ikke komme ind i, bagefter så fandt min mand en lejlighed, og så måtte jeg ikke komme ind i lejligheden, så jeg faktisk gjorde den samme metode med mig, så de gør mig ud, og nu er, han må ikke komme ind til familien, fordi så tvangsværende de den mindste. Men så tog jeg barnets jurist på at udskifte advokaterne, og så har jeg startet kampen efter 4 måneders indlæggelse og psykostruktur og fysiostruktur. Og siden sidste år, september måned, har vi hjulpet begge to. Vi kom i parterapi. Vi ville også have René til psykolog, som vi selv endda betalte for. Men det måtte vi ikke. Samarbejdet med Kortholm var fint nok, indtil vi sagde nej tak til udredningen til René i offentlig regi. I måde, at der er sket en masse trælse ting. På Aalborg Psykiatri, også i forhold til René, hvor vi slet ingen tiltro har til, men det fik vi i forbud imod. Og så har de så gået ind og selv igen på den samme måde, som de har gjort med mig i alliance med Aalborg Psykiatri, at de udelukker forældre fra udredning og aftale René til at tage det er jo det, de mener, han fejler. På trods af, at René faktisk udtaler sig, at og har gjort tilvejningen, jeg har angst, jeg har stress, jeg føler, jeg er deprimeret. Og det er jo så også for René, ja, hjemme i vinter, fjerde det der, hvor stor tjok.
Men hvis man skal det sted, så de her ting, er de anmeldt som sag? Altså, I sagde sagt det? Alt, hvor mange? Ja. Ja, vi har anmeldt det tilsyn. Social. Hvad er det selv? Tilsyn. Hvor så betyder det? Ja, i... Men må jeg lige høre, har de selv skrevet de her ned, også i deres sag? Hvor mange, har de selv skrevet ned? Fordi man kan se i de her programmer nede fra børnehjemmet fra TV. På TV2, ja. At, at børnene jo siger, at det er, hundredvis af gange, at de har slået. Så man skal have med 20 har personale selv meldt de her sager. Nej, de har meldt. Nej, de har meldt kun her to. Og der var flere jo, at grunden til, at han skal lukkes inden muligt, fordi jeg er gået til medierne. Det er en udtalelse fra advokaten af, ikke? Se det ud i det nu, at de kan simpelthen ikke høre, hvad I siger. Jeg skal lige... det var før, der var kras. Og vi er gammel, jeg prøver at høre, inden vi snakker ud, og det
Det kan være, det var derfor, at der var noget støj i baggrunden. Kan I høre nu derude, når Anita er... Nu så snart, vi kan høre noget, når Anita snakker. Jeg venter lige på, om der er en, der gider sig på, om I hører, hvad der bliver sagt nu. Derude. Jeg kunne se, der var en eller anden, der var en masse seere, så det kan være, at de ikke kan høre. De kan stadigvæk ikke høre noget. Nej, de kan simpelthen ikke høre, og så er nødt til at få lavet det her interview med, når I er kommet ordentligt på, ind på det her StreamYard her. Og så i mellemtiden, så gemmer vi for René. Og så sætter vi hold, og så er vi i gang med at arbejde på et lidt større vending. Ja. Okay, vink i valg derude, så jeg lige kunne høre, hvad vi har sagt, men vi vender stærkt tilbage, så. Det var da ærgerligt. Det er altså godt, at vi hører hænder med telefonen, om det kan høre os. Jeg skal bare telefonen. Ja. Vi skal lige finde ud af, hvad der sker i løbet af et par dage her ved Billings. For større hold og sådan noget. Så vil jeg tilbage til dig, Anita. Okay. Tak, så. Hej. Nå, jamen, så er det jo ikke så mærkeligt, når der røg en masse seere derude, hvis I kan høre, hvad vi... Hvis mor fortalte ellers lige en masse om, ja, er det hjemme, som jeg gør deres. Ting og sager i den familie der. Der er ikke regnet at sige i dag, at jeg ved, at der er rigtig mange, der gerne vil hjælpe. Og det arbejder vi bagom på at få lavet et stort team. Hvis du har lyst til at hjælpe, så skriv til mig i pb på Facebook eller på quest-bindet streg Route 31 snabel af, jeg skriver det så har jeg skrevet min e-mail i chatten, hvis der er det, hvis der hjælper. Eller hvis der har sager, lidt ni gerne vil have ud, som jeg meget gerne vil sige. Som sagt, så bliver det nødt til, fordi der kommer her i året, jeg kan nå at finde med. Så det er ikke fordi, jeg ikke har glemt jer, hvis I på et eller andet tid, så man føler ikke noget, som jeg skriver tilbage. Fordi jeg var sådan et menneske, og jeg er overvældet over, at der er kommet ind. Så at det er fint med, men vi bare kan gå ud til et rigtigt task force, red vores børn, hold, team, dansk, og vi er ikke kun dansk team task force. Vi arbejder med Sharon i Sverige, der skal lave interview med Sharon meget snart, hun er også gået ud under jorden, mor til tre børn, der er fjernet, sat med hendes pædofile far til børnene. Men også kan vi se under jorden efter. Ja. Så, og så er der Rune Fardal i Norge. I kan vende se alle Rune Fardals videoer på YouTube. Og i fællesskab arbejder Rune og jeg og Sharon, så er Sverige Norddanmark, så er det Sasha Stone, med de store sager bag, ja, hos ICNJ, International Tribunal for Natural Justice, hvor de er efterforsket. Og jeg håber, Danmark er, jeg ved, Danmark er ved at vågne, og skal finde ud af, hvad det er, der foregår stille og roligt. Eller det kan man måske ikke få lov til, fordi det er meget information, der kommer ind. Men børnene først tænker derude. Børnene først, altså det er fremtiden. Det er vores fremtid. Vi kan ikke til at vores børn bliver fjernet for at blive bandet.
og tunget ind i celler. Som sagt, så der er en mor, hvis søn på 15. Og det skal lige siges, at drengen her på 15 år, der er en politiker, det kan vi sige, så det skal holde sig, hvad der kommer ud af herinde. Men det kommer ikke til at blive. Det kommer ud, og det er politikerne, det her. Og det er store politikere. Det her. Og i stedet krav, du skider med vores gik derom derhjemme eller tæt rundt. Jeg spørger, hvor det er der vigtigt for at tage sin barn, ikke? Tak fordi I var med. Det var en lidt mærkelig interview i dag, fordi jeg ikke det der, man skulle komme ind. Og det er jeg glad for, at I gjorde, fordi det var før, at vi hjælper. Og vi kan høre, hvad I så ældre. Så undskyld for det. Men de vender stærkt tilbage. Ja. Kan I fortælle, at jeg laver interview i aften? Nej. Jeg er senere kører jeg til Rådhuspladsen. Og laver interview med Falke Mikkelsen. Jeg skal høre lidt om hans. Her vil jeg høre lidt om, hvad han mener om dronningen og de tre løver og gårdsted. Det er mig. Så det er næste træk, jeg laver, der kommer til at handle om tvangstjernser, men hvad der indeholder jeg oppe over. Og det har måske vi finde en svar. Ja, for alt det får. Tak for alle, jeg kigger med dig med. Ja. Men også der tilbage. Fri. Så skal jeg lidt skyde, men tager ud i. Det er jo, når det første er godt vejr nu her, så bliver der simpelthen, så bliver det nogle farlige demonstrationer. Så dejligt at se Mamas in Black i går på Rådhuspladsen danse derudad. Lad os ikke gennem det morsdag den 9. maj, hvor jeg jo som sagt står i Odense med mikrofon i hånden og samler alle jer, der har fået fjernet deres børn, skal have fjernet deres børn, eller bare støtter op om det her sammen. Lad os stå sammen 9. maj i Odense. Det vender jeg tilbage med. Vi ses.